Velkommen til. I dag skal vi have lavet nogle peanuts, ristede peanuts med salt. Det er heller ikke altid, man lige umiddelbart kan finde noget, der passer ind i udlandet. De første peanuts, jeg fik, da jeg kom her til Asien, de var med sukker på. Og selvfølgelig kan man købe nogle i 7-Eleven og så videre. Men jeg synes ikke helt, de lever op til, hvad vi er vant til hjemme fra Danmark. Og det kunne jo også godt være hjemme i Danmark, man gerne vil prøve at lave sine egne friske peanuts. Og til det skal vi bruge her 0,5 kilo peanuts. Vi skal have olie. Og så skal vi selvfølgelig have noget salt. Og her, det gælder om at være godt forberedt, have sigen frem og skålen frem til at få olien af. For når peanuts de bliver gyldenbrune, de stopper ikke bare med at koge, så det gælder om at få dem af så hurtigt som muligt og få olien af. Så er der med at tænde. God varme. Og olie, der skal vi cirka bruge en lille centimeter til sådan en 0,5 kilo der. De skal jo være godt fedtet ind i olie. Skal de have. Så. Det er så vi fik, hvad vi skulle bruge der. Så venter vi lige et par sekunder på, at olien den bliver varmet en lille smule op, inden vi hælder vores skrællede peanuts i. Det her det er skrællede peanuts, man kan købe i supermarkedet. Det er fordi, de bruger dem til mange ting. Det er noget, som vi bruger jævnligt. Også til alle mulige købelser. Så skal vi lige se her. De skal være godt fedtet ind, og så skal der stadigvæk ligge lidt olie på bunden. Men det gør der også. Ja, den kan godt få lidt mere. Den kan godt få lidt mere. Sådan der. Sådan. Og når man laver peanuts, man er nødt til, at man kan ikke gå fra det. Man er nødt til at stå og få det flytte det rundt hele tiden. Det kan godt være et lille helvede at lave, men det skal jo gøre. Hvis man godt vil have en rigtig saltet peanut til en lille fin aften eller et eller andet. Men jeg glemmer aldrig, da jeg købte de første peanuts her i Thailand. Sådan en lille thai-shop. De så da dejligt lækre ud. Dejlig gyldenbrune og det hele. Det er sådan en gennemsigtig pose. Så kommer man hjem med dem. Og så er det første, man stopper i munden, så er det ikke salt, der kommer på, men sukker. Det var en rimelig ubehagelig oplevelse, når man havde fantaseret om dejlige ristede peanuts. Peanuts, vi er altså ved med at koge. Når de først begynder at blive gyldenbrune, så bliver de altså ved med at koge et stykke tid, så det gælder varme at få dem af. De holder varmen. Og det gør det der olie også. Og jeg vil anbefale, hvis man skal lave dem, så skal man ikke bruge en tyk pande eller en tyk pandegryde eller noget som helst, der er tyk i bunden. Og det holder altså utrolig meget på varmen. Og varmen det er jo kun lige godt, indtil de begynder at blive blevet. Så er det ikke så fandens godt mere. Men mindre man kan lide peanuts, der smager lidt ligesom kaffebønner. Det kan jo selvfølgelig være, at der er nogen, der godt kan lide det, så de er helt mørkebrune. Men det er altså ikke lige med en kop te. Så kan man bare blive ved. Ja. Det er godt rundt. Man hører, det begynder at syde og boble dernede. Det er helt godt nu. Nu skal vi bare have det flyttet rundt. Det er godt nok ved at være varmt. Hele tiden. Jeg kan jo se, der er en, der er på en, der er gået. Ja. Bare flyttes godt rundt. Rigtig hører, det arbejder. Det
knap var røven ud af bukserne, de fine tager der. Andre har vi kendt med en. Du bliver lidt anderledes end ham der Kim der er der. Jeg ved ikke hvordan han laver. Men det smager også bedre. Det kan jo selvfølgelig være det, fordi man selv laver dem. Det har måske en lille faktor. En lille faktor at sige der. Måske bare sætte øje, og nu begynder at mærke det her. Nu kommer magien snart i hus. Ja, ja, ja. Det vil jeg godt lige tænde lidt lige. Lige for den der. Som de arbejder. Jeg har aldrig kendt med en. Jeg skal vide, at den er lidt mere fart af, ja. Men det bliver for voldsomt. Nu begynder de lige så stille at skifte farve. Lige så stille, og man kan også lugte, at nu begynder det at lugte af friske peanuts. Og det er bare med at få det kørt rundt. Vi skal have alle sammen. Alle sammen. Jeg ved ikke, hvor mange der er her. Der er måske 1000, 2000. Hvis man keder, så kan man jo prøve at tælle, hvor mange der er i et halvt kilo. Det kunne jo være interessant at vide. Så kan man jo prøve at spise en af gangen, og så se. Hvor mange bliver det til på en hel aften, hvis man spiser et halvt kilo. Det er, hvordan de skifter farve. Det er ren trylleri, det her. Det er det. Det er rent der ved Copperfield. Det er magi. Det er sort magi, det her. Eller det kan det i hvert fald blive, hvis de står for længe, jo. Nu skal du bare se løger. Nej, hvor det kører. Det kører endda rigtig godt, det her. Så, man er rigtig lugt, det her. Nu begynder det at dufte. Nu begynder det rigtig at dufte. Det er ingen at stå. Aldrig kan mage. Aldrig. Har man set mage? Det piner. Jeg ved ikke, om man skal i en special butik for at købe sådan noget her i Danmark. Det er jo selvfølgelig heller ikke noget, man lige tænker over. Bare køber dem frisk. Frisk fra posen. Nu skal vi bare finde. Det er godt med gang i det her. Nu. Man kan ikke helt undgå, at der vil være få enkelte stykker, der måske bliver lige kogt i overkanten. Det kan man ikke. Det kan man ikke undgå. Men det må man tage med. Det må man tage med. Så må man jo putte noget mere salt på. Lidt mere salt. Salt er jo godt for kroppen. Det må man virkelig have brug for. Salt og vand. Så kan man være ligesom en kamel. Så kan man holde længe. Nu er vi lige ved at være på toppen her. Det må jeg nok godt se. Den der mærkelige hvide farve der, som de havde før, den er væk. Det er mærkeligt lige til. Når alle de der kloge forskere og videnskabsfolk der, de kan klone en ko, at de kan finde ud af at lave en peanuts, som man ikke skal koge, som der er færdig lavet, når den blomster med salt og olie. Det er jo lidt underligt. Men de vælger selvfølgelig at klone en ko. Det er meget, meget, meget mere smart.
5 Gramm mehr. Det er som hvor mor lavede dem, men måske som tid lavede dem. De gamle lavede dem. Rigtig, rigtig gamle lavede. Så. Nu må jeg se der. Så bliver de færdige. Nu vil jeg slukke på den her. Så. Man kan godt høre, at det bliver ved med at arbejde, ikke? Ja, det kan man godt høre. Vi er i gang med at få lidt af olie der. Det skal vi have en vis grad. Nu skal vi lige have den rystet lidt. Så vi lige kan køle den. Så bliver det for hård. Så bliver de alt for hård, ja. Så de bliver ved med at arbejde. Nu. Man kan godt høre det, ikke? Det knitrer. Det er simpelthen fordi, de er så gennemvarme. Man skal ikke stoppe dem her i munden nu. Det vil jeg ikke anbefale. De er faktisk nødt til at stå i forholdsvis lang tid for at føle af. De smager heller ikke så godt, når de er varme. Det har jeg bitter erfaring med. Ja, de arbejder stadig. Ja, det er ordentligt. Vi arbejder stadig, ja. Så har vi sådan en lille bøtte her. Der smider vi dem ind. Så skal vi have den store magi her med salt. Så skal vi have godt med salt på. Bare. Hvis man tager for meget salt på, så ikke kan lide dem, så kan man lige tage og ryste med siden igen. Når de er kølt ned der. Det kan man. Og så er det så. Der får vi den kølt rigtig godt ned nu. Saltet peanuts, når de lige har stået og kølt af i. Ja, de skal nok køle af i en lille time. De er meget, meget lange. Tak fordi I kiggede med, hvordan man laver saltede peanuts.